Vi befinder os i dag i en svinestald, som er ved at blive opført. Både indendørs og udendørs i landbrugsområder skal man følge kapitel 705 i standardserien HD 6064. Og hvad betyder det så i praksis? Det skal vi prøve at se på. Og en af de ting, som i allerførste omgang bliver aktuelt, det er jo, at der skal være RCD-beskyttelse. Der skal være en brandbeskyttelse i alle installationer i landbrugsområder. Og det betyder jo, at alle de kabler, der er inde i landbrugsområdet, de skal være beskyttet af en 300 mA RCD som minimum. Og helt konkret, så betyder det jo også, at den stikledning, der nu kommer til hovedtavlen her, den skal være beskyttet af en 300 mA RCD. Og i det aktuelle tilfælde, ja, der må vi så ud og kigge ude i transformerstationen. For tavlen her, den er forsynet direkte fra transformerstationen. Og kablet, jamen det befinder sig jo inde i landbrugsbygningen. Og der både indendørs og udendørs installationer omfatter kravet 705 om RCD brandbeskyttelse 300 mA, er vi jo altså nødt til at lede efter en RCD 300 mA ude i transformerstationen, for det er bare en kniv, der sidder her i indgangen. Og det er jo ikke nok, at der sidder en kniv i hovedtavlen, fordi det er et krav, at hele installationen, inklusive stikledning, er beskyttet af en 300 mA RCD. Så vi må altså ud og lede transformerstationen efter en 300 mA RCD i det aktuelle tilfælde. Men det er også sådan, at hvis man nu kan sikre sig, at eksempelvis tavlen og den stikledning, der forsyner tavlen, er placeret i et område, hvor der ikke er landbrugsmiljø, så har den danske nationalkomité S564 besluttet, at så kan man undlade at placere en RCD foran, for der er ikke nogen fare. Installationen er jo ikke i landbrugsområdet, og hvis vi nu har placeret tavlen her inde i et separat rum, en separat bygning, som var afskærmet fra landbrugsmiljøet, ja, så var der altså mulighed for at undlade en RCD foran.